Når man er i en bestyrelse, så er der rigtig mange ting, man skal have styr på. Og en af de ting, man skal have rigtig godt styr på, det er foreningsforsikringer. Der er nogle lovpligtige forsikringer, man skal have, og der har idrættens organisationer i fællesskab tegnet nogle kollektive forsikringer, som alle medlemsforeningerne er dækket af. Og den pakke af kollektive forsikringer består af fem forsikringer. De, der er dækket, det er dem, der laver frivilligt arbejde i foreningen. Det er både trænere, instruktører, det er bestyrelsesmedlemmer, men det er også den forælder, der for eksempel sidder 3 timer ved et dommerbord en søndag eftermiddag. De, der ikke er dækket af forsikringen, det er udøverne. Udøverne skal selv tegne en ulykkesforsikring. Hvis vi ganske kort lige går igennem de fem forsikringer, så er der tale om en ansvarsforsikring, som træder i kraft, hvis dem, der laver frivilligt arbejde, de kommer til at gøre skade på enten ting eller personer, mens de er i gang med det frivillige arbejde. Den anden, det er en arbejdsskadeforsikring, som træder i kraft, hvis nu den frivillige selv kommer til skade under det frivillige arbejde. Så er der en rejseforsikring, som faktisk er udvidet til også at dække udøverne. Så den er lidt særlig i den her sammenhæng. Og så er der en retshjælpsforsikring, hvis nu foreningen af en eller anden grund kommer til at indgå i en eller anden retslig tvist, måske lige frem skal ud i en retssag, så er der mulighed for at få noget økonomisk hjælp i den sammenhæng. Og den sidste, det er en krisehjælpsforsikring, som træder i kraft, hvis der sker en traumatisk hændelse ude i foreningen. Så kan det jo være, at man får brug for noget psykologhjælp eller lignende, så træder den i kraft. De her fem forsikringer, de er beskrevet meget mere udførligt inde på en hjemmeside, der hedder idrættensforsikringer.dk. Der kan man dels se en beskrivelse af, hvad de dækker. Man kan også finde skadeanmeldelserne derinde. De ligger elektronisk, og man kan se de policenumre, som hører til forsikringerne. Så det hele er samlet derinde. Som en del af hjemmesiden, der kan man også blive klog på, hvad det er for nogle andre forsikringer, det kunne være godt at tegne som forening.